Og her har vi så Sasha, der hun skal sgu ud og ride. Hun skal op på Faxi her. Sasha, hun er ikke reddet så forfærdeligt mange gange, men hun er ved at komme efter det. Hun er ved at lære det. Og skop for en hest, så gør man sådan her. Har man fat? Højre? Nej, venstre. Og se nu godt med, børn. Den her sibånd. Og så her fod. Og så gør man sådan her. Og så er der fast her. Og så... Godt fast. Okay, jeg får lige det. Og flot. Så tager man den her fod, og den her sibånd. Og så... Så skal man lige have fat i tøjlerne også, ikke også, Sasha? Sådan. Så går vi. Kom. Det er flot. Det må jeg sige, skal vi prøve. Jeg synes ikke, vi skal gøre det. Altså, vi prøver. Og nu her, så skal vi se, hvordan man lærer at trave på en hest med Sasha og stjernen i billedet Furda. Sasha kommer travende derudad. Det er en god start. Jeg går af. Og hvordan man så... Hey, stop. Hvordan så kommer en hest. Hey. Jeg er slet ikke på. Hvordan så kommer en hest igen. Og det var så ridetimen med Sasha. Præcis. Og stjerne i billedet.